Hej, jeg hedder Josefine. Jeg hjælper kvinder med at skabe og genskabe livskraft og sundhed, som forbinder det ind til helheden af den kvinde, de er, og det liv, de ønsker at leve. Jeg har lavet online-forløbet Detox efter p-piller og genskabe den naturlige balance i hormonerne til dig, der har brugt p-piller og oplevet, at det påvirkede dig negativt, fysisk som psykisk. Det kan for eksempel være med væske i kroppen, smerter ved ægløsning, angstfølelse eller nedtrykthed. Til dig, som uproblematisk har brugt p-piller, men nu er stoppet og ønsker at være fertil og få vækket hormonerne. Til dig, der efter brug af p-piller har oplevet fysiske forandringer, som for eksempel udebleven menstruation, en lang cyklus, hvor du kan mærke, at din krop vokser i processen, eller af de problematikker, du havde i dit hormonsystem, før du brugte p-piller, er vendt tilbage. Til dig, hvor PMS-uhyret er kommet frem på fuld blus med ømme bryster, hunger efter sødt og humørsvingninger. Jeg har lavet det, fordi at sådan behøver du ikke at have det. Du kan ved at ære og nære din krop med de rette næringsstoffer til gavn for dig, vække dine hormoner, skabe balance og livskraft. Tak fordi du lyttede med.